7.17. Om lidt kommer Middlemost post på Tunes. De store. De høje. Og de skøre. Kom i selskab med den højeste familie på blokken, hvor børnene laver reglerne og bryder reglerne. Split huset ad med Højs Hus hver dag på Tunes. Du ser Middlemost post på Tunes. Der var engang i Sydmand.